Jeg er den sidst indflyttet her på Odense Filmværksted og har lejet en klippesuite herinde. I de sidste 10 år har jeg freelancet primært for DR i København. Men jeg er begyndt at få flere og flere jobs for private kunder, som jeg kan lave i Odense. Derfor så har jeg i en længere periode ledt efter et sted, hvor jeg kunne sidde. Det skulle være relativt billigt, og der skulle gerne være nogle andre, der lavede det samme, som jeg gjorde.